I denne video vil jeg vise, hvordan man kan tegne et boksplot, hvis man kun kender kvartilsættet for datasættet, og ikke selve data. Her har jeg et udvidet kvartilsæt, det vil sige, at den mindste observation er 21, nedre kvartil er 26, medianen er 27, øvre kvartil er 30, og den største observation er 41. Det er faktisk nok oplysninger til at tegne boksplottet. Og jeg går ind og indsætter ligesom før lister og regneark. Og nu skal vi sådan set skabe os et kunstigt datasæt. Jeg skal give listen her et navn. Jeg kan kalde den data. Og så skriver jeg først mindsteværdien ind. Den var 21. Og nedre kvartil, som var 26. Og medianen, den var 27. Og den skal jeg skrive to gange. Det er vigtigt. Så medianen skal stå to gange, og så øvre kvartil, som er 30, og den største observation 41. Sådan. Så jeg skriver simpelthen det udvidede kvartilsæt, men jeg husker at skrive medianen to gange. Og så gør jeg ligesom før. Jeg kan jo lige splitte skærmen her, og så tilføje diagram og statistik, og mit datasæt kaldte jeg jo bare for data nu. Sådan der. Og boksplot. Sådan. Og så kan jeg ligesom før, hvis jeg højreklikker herude på det, som jo faktisk er en outlier, og vælger udvide boksplot grænser, så får jeg lige tegnet den med os. Så sådan kan man altså tegne et boksplot ud fra det udvidede kvartilsæt. Bare vigtigt, at medianen bliver skrevet dobbelt, altså skrevet to gange.